YouTube, og velkommen til en video. I dag så er vi på Universe. Det er første episode inden fra Universe. Jeg har spillet herinde. Jeg er faktisk i B. Det kan se der. B plus BA. Det er bandit. Og i dag der tænker jeg, at vi skal sælge noget brød, fordi vi har mig og en venner, vi har nemlig rigtig meget brød. Tænker jeg, at vi skal også sælge noget. Vi tager lidt mindre, måske. Det for overdrevet, og så mange stacks, hvis vi tager det her, og så kan vi det der ind, og så skriver vi B. Der står også nogle vagter, du. Og morgen er det nytår. Okay. Fik cirka 100.000, tror jeg. Ja, cirka 100. Lidt mere end 100.000. Og det kunne sjovt bare nakke en vagt. Overlev bare prøve. Hvis vi sætte det i ISO. Kan man købe poletterne kommer op på køen? Nej. Lag. Jeg skal lige bare B. Og her med ikke så længe, så åbner jeg en prison server, som I derude kan join. Så det bliver fedt. Og der har lige været rensehandel, derfor vi har så mange ting. Eller alt det her. Vi havde på et tidspunkt 4 af de der, eller 3 af de der golden apples, 20 golden apples. Vi har vakstik ved Samba Special og sådan noget. Jeg er klar til legende pickaxene. Prøv at se den her. Alt det der har vi. Okay, jeg tænker, vi prøver at nakke en vagt. Nej, det bliver svært, tror jeg. Hvis jeg bare OP det hele, så skal det nok gå. Forhåbentlig. Ui, fedt en lang vagt. B. Ja, jeg er klar til at nakke den. Ui. Jeg kunne faktisk få igen. Ej. Jeg ved ikke, om vi skal, men nej. Så kan vi starte med at tage det på. Gør. Hvis det ikke lykkes, ikke også? Hvor vagterne? Jeg skal finde nogle vagter. Kom nu, en vagt. En vagt. Så nak dem. Og du flæk. Så vi ham her. Fuck. Vi fik en vagt. Vi fik kraftigt med 2 vagter.
Sat med 2 vagter. Oj, hvor er det vigtigt, mand. Ej, hvor er det vigtigt. Og det er vigtigt. Vi droppede bare lidt der. På alt det, vi har nu. Okay. Okay, vi ses alle sammen. Hej.